Perfekt. Ja, jamen nok om solceller. Nu tager vi lige et skridt tilbage. Øhm, og så det her indledende citat, som jeg engang hørte nogen sige, det er jo altså, hvis vi ikke havde solstråling, så var der jo ingen grund til at have solenergi. Og det er jo faktisk ligesom, det er det største usikkerhed, når vi kigger på for eksempel produktion på et årsbasis, så er det faktisk solstråling, der er ligesom alfa og omega i forhold til, hvor meget vi producerer. Selvfølgelig så er der noget degradering hen over tid, men den største varians ligger i hvert fald i solstrålingen. Og det er det, vi har med at gøre med i TAR 16, som de næste to præsentationer, det kommer til at handle om. Det er både at vurdere, kan man sige, selve solressourcen, det er det, jeg kommer til at snakke om, og så er der også at forudse solressourcen ud, både på teambasis og måske en dagsbasis eller to. Så det næste indslag, det kommer til at snakke om. Men ja, lad os dykke lidt ned i det. Der er ligesom tre hovedmåder, vi kan ligesom estimere, hvor meget solstråling vi har på et givet sted på jorden. Nummer et, det er at måle det, som jeg gør med pyranometer, som I kan se her. Nummer to, det er estimeret ud for satellitter, satellitbilleder, som I kan se her. Øhm, hold da op, der bliver hoppet meget i den der. Der er nogen, der er... Og nummer tre, det er ligesom vejrmodeller, de her numerical weather prediction models. Det er ligesom de tre hovedgrupper, vi har. Og afhængig af hvilken applikation vi har snakket med, så er der ligesom tit en, der ligesom er mest favorabel. Man kan sige, at hvis vi har de allerbedste målinger, jamen, så har vi nok tænkt os at bruge et pyranometer. Der får vi en meget præcis måling. Det er selvfølgelig også dyrt, og vi kan ikke gå tilbage til i tiden, hvis vi ikke har målinger. Det kan vi med satellitbilleder. Det er sådan relativt billigt at lave. Vi kan få ned på kvarter, halv times værdier, afhængig af hvilke satellitter vi bruger, med ret god opløsning. Og så er de her vejrmodeller, hvor vi kan gå, vi kan køre nogle vejrsimuleringsmodeller 50 år tilbage i tiden og få nogle estimater. Og det er jo sådan noget, kan man sige, at det, der ligesom er den dårligste kvalitet, men det er også noget, der er tilgængeligt for hele globen, også på Nordpolen for eksempel. Hvorimod vores satellitmålinger, på den måde, man kan sige, vinklen er på de her satellitter, som ligesom står over ekvator, 40.000 km oppe, der kan vi ligesom ikke se meget højere end cirka 36 graders breddegrad, plus minus. Det giver ligesom nogle begrænsninger. Men det er ligesom de tre hovedting, vi kan få vores solstrålingsmålinger fra. Øhm, det er bare lige et satellitdatabillede her, som jeg altid synes er meget sjovt at kigge på. Men der kigger man simpelthen på ligesom refleksionen i skyerne faktisk, og så sammenligner man den albedo, man normalt formeler, og så ud fra det, der kan man lave en estimat af, hvor meget solstråling der faktisk når jorden. Øhm, det er der flere forskellige firmaer, der både lancerer som en service, men der er også nogle europæiske og nogle institutter i USA, som også laver nogle gratis løsninger til, at vi kan få de her data her. Og så er spørgsmålet, hvad skal vi bruge? Hvis man kigger lidt fra et perspektiv på de her forskellige kommercielle løsninger her, jamen der er SolarAnywhere, de mener, at de er the most trusted, accurate and validated. SolarJS, det er the most reliable solar database. Og Solcast has the lowest uncertainty available on the market. Og så er man jo sådan lidt, okay, det lyder lidt som salgsgas. Og så har vi ligesom de her gratis alternativer, som sådan set gør det samme i mange principper. De har den samme tidsopløsning, men de har ligesom ikke de her samme marketingsfigurer. Så lidt som forbruger kan man sige, i det her marked her, tit så er der nogle større firmaer, der skal ud, der er man sådan lidt lost, og man kan sige, der findes jo måske 15 eller 20 forskellige produkter, og det kan man jo ikke nødvendigvis gå ud og gøre, og ligesom kigge på. Så det der, vi kommer ind som nogle uafhængige aktører, og går ind og faktisk laver nogle sådan relativt store globale studier, hvor vi sammenligner de her satellitprodukter, og NWP-produkter med jordstationer, og prøver at give sådan en kvantificering, okay, hvor meget varians kan vi faktisk forvente fra de her forskellige produkter, og give lidt en guidance om, at jamen, du ved, er der en stor forskel på kommercielle produkter i forhold til de her gratis alternativer. Det er ikke fordi, vi går ud og siger, at I skal nøjagtigt vælge dem her, men vi prøver ligesom at give lidt noget vejledning på, i hvilke nogle forskellige scenarier, det måske giver mening. Her har vi ligesom nogle rå tal fra en af vores tidligere rapporter her, som blev udkom i juni 2023, som I kan downloade her. Og et af det, vi fandt, det var, at jamen, de fleste produkter er faktisk ret gode. Der er et enkelt produkt, Ceres her, den nederste linje, som er helt horribelt, gratis produkt, som vi absolut ikke kan anbefale. Men ellers, så er der jo også, som man måske vil forvente, der er noget forskel, kan man sige, med de her kommercielle produkter, som faktisk er bedre. Man kan sige, hvis man går ud og bare skal designe et hus, så giver det nok ikke mening at gå ud og betale for noget solstrålingsdata for at få en lille smule mindre bias. Men hvis man skal bygge, du ved, et sted over 100 megawatt, jamen så at få et eller to ekstra bud på, kan man sige, hvilken solstråling man kan forvente, vil nok være godt givet ud i det her tilfælde. Det kan man læse lidt mere om.
Nu vil jeg dykke ned i lidt af det arbejde i forhold til at faktisk lave de her solstrålemålere. Det med pyranometer og forskellige andre radiometerinstrumenter. Det kan man tit dele op i to forskellige cases. Der er den sådan helt standard, det er at have et enkelt pyranometer. Man kan måle GHI, som står for global horisontal indstråling, eller POA, som er plane of array, det vil sige, når man bare har det samme instrument, men med en hældning, som man tit vil gøre i et solcelleanlæg. Og så er der ligesom de lidt mere komplekse stillinger, hvor man gerne vil vide noget om fordelingen mellem det diffuse og den direkte stråling. Og det kan der være flere grunde til, at man gerne vil. Men ja, monitorering af solcelleanlæg, der har vi den her ene sensor, og det samme med de her meteorologiske system eller stationer. DMI har for eksempel 28 stationer rundt omkring i Danmark, hvor vi har et enkelt pyranometer ved de her forskellige stationer. Og der har vi to stationer. Det er begge to drevet DTU. Vi har en her i Risø og en på Lyngby, som faktisk måler forskellige komponenter og fordelingen mellem det diffuse og direkte. Tit det er jo så ud fra for eksempel et forskningsperspektiv. Det kan både være ud fra et klimastudier, men også for at få en bedre forståelse. Jamen okay, hvis vi stiller for eksempel tracker op, der skal man jo kende, kan man sige, fordelingen af den direkte for at vide, hvordan den kommer ind i forhold til solens vinkel. Men faktisk kan der også være muligheder, når man er ude i feltet og har et solcelleanlæg, der kører. Det kan være, hvis man vil lave en eller anden form for optimering af den måde, man tracker. Man kan sige, at i tilfælde af, at der er helt overskyet, der vil det faktisk være optimalt at have sine solceller helt flade, for der kommer solstrålingen, den lille del, der nu er, kommer helt ligesom uniformt fra himlen af. Men det kræver, at man har en eller anden form for vurdering, i hvert fald kan man sige, hvad der er i forhold til den diffuse og den direkte mængde. Øhm, ja, det her, det er en anden aspekt af instrumenter. Øhm, det er taget for cirka 2 uger, dengang vi havde sne. Men jeg ved ikke, om I kan se de to instrumenter i baggrunden. Der er ikke noget sne på, selvom de ellers ligner hinanden ufattelig meget. Øhm, den store fordel er, at specielt nye instrumenter, de er gået hen og bliver digitale. Det vil sige, der sidder en AD-converter inde i instrumentet faktisk og konverterer det her signal. Det gør så, at instrumentet kræver strøm, men det gør så også, at man kan få en hel masse andre features, som f.eks. at man har varme i instrumenterne. Og man kan jo tydeligt se her, hvilket instrument af de her to, der vil give den bedste måling her. Øhm, så der er lige et lille slide op her. Gamle dage, der brugte vi altid analoge instrumenter, der havde et millivolt output fra den her termosøjle her. Det var et passivt instrument. Det har den fordel, at man skal ikke bruge strøm til det. Man måler bare den her lille spændingsfordeling. Og det er jo instrumenter som Kibernezone, CMP11 og MSE80 og diverse. Men specielt, og det er siden 2014, der er vi gået over til mere og mere digitale instrumenter. Og man kan sige, at den helt store drivkraft i den her ændring, det er, at du ved, før cirka 2010, 2005, der var pyranometre og pyranometer og de her radiometer primært videnskabelige instrumenter. Og det er blevet fuldstændig overhalet af det her kæmpe solcellemarked, der er kommet op at stå. Så den videnskabelige del, der bliver solgt af de her instrumenter, er jo ufattelig lille i forhold til de her mange millioner pyranometer, der bliver solgt. Så der er simpelthen sket en kæmpe udvikling. Og der er specielt industrien, der efterspørger nogle lidt mere robuste løsninger. Det der med at skulle måle millivolt ude i feltet i et solcellefelt, det er ikke super optimalt. Det er jo noget med noget ledningslængde, man skal tage højde for, og nogle forskellige loops. Så der må man lave de her digitale instrumenter, der også kan levere nogle lidt mere, kan man sige, nemme målinger. I den analoge format, 24 mA er jo ret nemt at have med at gøre. Men der er så også Modbus, som kan man sige, det der virkelig er nemt at have med at gøre ude i feltet. Og der har vi nogle forskellige, der er også de tre leverandører af instrumenter også kommet med her med deres forskellige klasser af digitale instrumenter. Og det er jo sådan lidt af ja, den ændring, vi har set over de sidste par år. Men det her store based soltracker her med nogle forskellige pyranometer oppe på toppen. Et pyranometer, det er den lange der måler DNI den direkte. Det kan vi jo ikke rigtig have med at gøre, hvis vi er ude i et solcellefelt. Fordi at det her har jo en omkostning af cirka 200.000, hvis ikke mere. Og det kræver også noget vedligehold. Så det er simpelthen ikke praktisk ud fra et aspekt af et solcelleanlæg, hvor hvis man gerne vil vide den her fordeling. Og derfor kræver det ligesom, at vi har nogle andre løsninger. Der har vi heldigvis. Men først vil jeg lige nævne, at hvis man er interesseret i sådan helt høj kvalitets data, så har vi en database, der hedder solarstation.org, der kan gå ind og finde de her relativt avancerede soltrackere, der leverer data. På verdensplan, der har der været cirka 800 af dem, hvor nogle dage der er cirka 400 af dem, der er aktive,
Og cirka halvdelen af dem her, der kan man få gratis data. Så det er mere, hvis man går ind og kigger på og validerer for eksempel de forskellige solressourcer datasæt, vi så i starten, eller man vil lave noget mere avanceret modellering, så kan man kigge på den her database her. Men hvis vi har det her koncept med, at vi gerne vil måle noget diffus og direkte eller have en forståelse af, hvad det er ude i vores solfangerfelt, jamen, så skal vi prøve noget andet. Øhm, og der har vi et hav af nye instrumenter, der ligesom rammer markedet. Nogle af dem er ret ældre. Der har vi sådan noget som en SPNet hernede. Der er lavet sådan en skyggemaske, der sidder inde i, som dækker præcis halvdelen af overfladen. Og så sidder der 7 små måler derinde. Sådan at den er designet præcis, så der er altid en måler, der er i skygge, og der er altid en, der ikke er i skygge. Så man siger, den, der er i skygge, det må så være det, ligesom det diffuse stråling, og den, der ikke er i skygge, vil være sammensat af det diffuse og den direkte, og den måde kan man udlede det. Så det gode her er, at man kan montere den her. Det er lige meget, hvilken retning den måler, og der er ikke nogen bevægelige dele, og man kan få sådan et relativt godt estimat ud af den diffuse og den direkte. Så kan man købe en lidt billigere tracker som den her. Rason, den koster cirka halvdelen og har nogle lidt lavere kvalitetsinstrumenter. Og ellers har vi nogle andre alternativer her. Den i midten, det er noget, der hedder Pyronomicam, hvor man har faktisk bare et sikkerhedskamera, og så et pyranometer. Og så det her sikkerhedskamera har den her 180 grader øh, ligesom billede af himlen, og kan se ligesom skyfordelingen ud, for det kan man lave nogle ret gode estimater. Men ude til venstre har vi et helt nyt produkt, der har sådan en lille bevægelig arm inde under den her kuppel, som gør, at en gang i minuttet, så bliver den her sensor skygget. Og der kan man så ud for den udlede, at jamen, når den er skygget, og den ligesom når det laveste punkt, det må så være den diffuse stråling. Og når skyggearmen er helt væk, jamen, så har vi en måling af global stråling. Og det er lidt det samme koncept, det her det kører ud fra. De to op til venstre er helt nye. De har ikke været på markedet mere end et år eller mindre. Den helt ud til venstre, den kommer faktisk først på markedet her i januar. Så noget af det, vi er gået i gang med ude i Lyngby, det er faktisk at samle over omkring cirka 30 forskellige instrumenter sammen. Og så kører vi en kampagne her i start i januar, hvor vi ligesom benchmarker op mod det base, der vi så tidligere, som vi godt ved, vi ikke kan have, men det er jo ligesom det allerbedste, og så kører vi de her forskellige produkter side om side i en lokation og prøver på at udarbejde nogle anbefalinger til, jamen, hvad for nogle applikationer kan vi gå ind og bruge de her til. Hvis det er det allerhøjeste nøjagtighed, så går det ikke, men der er nogle forskellige nøjagtighedsklasser, når vi er ude i feltet, hvor vi ikke ligesom kan have de bevægelige dele, hvor vi så kan gå ind og vælge nogle af de her forskellige instrumenter. Der kan jeg bare lige se en liste af de instrumenter, vi faktisk har, og regner med at have installeret per januar. Cirka 2/3 af de her instrumenter er allerede installeret. Men det er jo lidt et arbejde at skulle programmere sådan en datalogger her til at håndtere så mange instrumenter efterhånden. Men det er noget, vi går i gang med, så der er ikke lige nogle resultater på trapperne endnu. Kampagnen starter i januar, og jeg tror sådan set, at vi har stort set alle de instrumenter, jeg overhovedet kender, som man kan finde på til at måle solstrålerne ude i et solcellefelt. Så det bliver super, super spændende. Det er blandt andet også i partnerskab med European Energy, som har været så flinke at donere nogle af instrumenterne, eller langtidslåne dem, og har noget sparring med dem i den her forbindelse. Ellers som det sidste fra task 16, fra min del af, så vil jeg lige nævne den her håndbog her. Det er så godt nok en tidligere udgave, men der er udkommet en ny udgave her i september. Og det er ligesom Bibelen, når vi snakker solstråling. Så hvis man har et eller andet spørgsmål, det er ikke altid Google kan hjælpe, men hvis man slår op i den her bog, så kan man næsten altid finde det. Den nye udgave, der udkom her i september 2024, har også et nyt kapitel, som kigger på kvalitetssikring af solstråling. Fordi der er uhyre mange ting, der kan gå galt, når man måler solstråling. Det sne, I så tidligere, var bare et eksempel. Så er der snavs, og der er, at de står ujævne og skygning fra bygninger. Det er simpelthen, ja, det er ikke nemt at måle. Og det er derfor i mange tilfælde, så er det måske faktisk fordelagtigt at gå over til noget satellitestimerede målinger. Og det er det, den næste talk kommer til at handle om. Det var alt herfra. Tak skal I have. Tusind tak, Adam. Er der nogle spørgsmål til Adam? Der var et her i midten. Der var ikke noget. Ja, priselementer, hvis du synes, jeg repræsenterer Dansk Solcelleforening, er der nogle af de her produkter, man rent faktisk kan købe for penge, og altså for almindelige, i forbindelse med almindelige husinstallationer, når man skal ud til, i forbindelse med at sætte solcelleanlæg op, så bør man jo rent principielt lave en drift til dem, hvor man faktisk dokumenterer
bare nogenlunde, hvordan produktionen er for anlægget. Ja, øhm, hvis vi går tilbage her til, altså der skal man ikke nødvendigvis have den splittelse mellem diffus og den direkte. Der kunne man jo bare tage et billigt instrument, og det kan man få ned til nogle tusinder af kroner. Man kan sige, de normale pyranometer, vi bruger, de koster omkring 15.000. Men hvis man bare skal have, kan man sige, sådan en hurtigt tjek, så kan man godt købe noget til en 3-4.000. Jeg ved, Kim Solar laver også en, der faktisk er lavet til det her med solceller på tag, så man lige kan klikke op i hjørnet, som så sidder den. Det er ikke sådan en voldsomt god sensor, men den er nem at installere, og så kan man lade den køre i et par uger for eksempel. Men jeg tror generelt ikke, at det... Jeg vil nok hellere gøre det, altså det med, at jeg skulle have en mand ud og klatre på dit tag, sætte noget op, tage noget ned igen. Lad din anlæg køre i et halvt år, en måned måske bare, og så tage et estimat fra noget satellitbaseret noget. Og så vil, hvis du er inden for 10-15% i det, så vil jeg være glad for det. Og så må man lave sådan en ret low-cost løsning i forhold til at lave sådan en check på sit anlæg. Flere spørgsmål? Der er et her. Jeg går ud fra, at alle de her målinger fører til, at man så kan forudsige, hvad er prisen på strøm. For det må jo ligesom det, der er basis for at kunne regne det ud. Og så er jeg jo ret spændt på, hvordan, altså det må du kunne sige noget om, hvor meget passer det med virkeligheden? Eller hvordan? Altså nu har vi haft nogle dage her, hvor de koster 10 kroner per kilowatt-time. Altså, så er det jo lidt interessant at høre, om det rent faktisk er rigtigt regnet ud, eller hvad? Ja, man kan sige, at prisen på strøm har jo ikke nødvendigvis noget at gøre med, hvad den reelt koster at lave. Det er jo bare udbuds efterspørgsel. Men hvordan kan man ligesom forudsige det der? Der må være en eller anden Men det, man kan sige, med de her sensorer, der måler vi jo i realtiden. Ja, det tror jeg godt. Hvis man skal ud og forudse dem, så skal man kigge på noget satellitbilleder og prøve at flytte dem ud i tiden for at se på det. Og det er det, de to DMI-folk, de kommer og snakker om. Det er simpelthen et super godt overlæg til Ja. det næste speaker. Så tak, Adam igen.